Hej med jer, og velkommen til Nihiligo Raid Aften. Og en af de sjove ting ved Nihiligo, det er fordi, den er jo sten og gift, så den har en dobbelt svaghed til jord. Så dem har jeg taget en helt masse typer med af, som faktisk hovedsageligt ender med at være Garchomp og Groudon. Fordi det er nogle rigtig stærke jordtyper. Så det er, som måske nogle af jer har fundet af, hvis I har kæmpet en lille smule mod den allerede, en forholdsvis nem boss at banke, hvis du har været heldig at spille til nogle af de her gode tidspunkter med for eksempel Gible Community Day, eller der er Garchomp, ikke Garchomp, der hvad hedder det, Groudon, gav den fuld smadret her til go-tur. Det havde været rigtig godt at spille en hel masse der, så den nye Precipice Blades på Groudon, den kan også sparke noget om bag på Nihiligo. Så det bliver forholdsvis simpelt, og selvom den er ret tanky, så kan man faktisk godt sådan duo og trive den, hvis du har nogle rigtig gode jordtyper. Så vi sidder nu 6 personer, og vi kommer stadig til at have rigtig god tid. Og vi har jo fået den som shiny nu, så det er super duper hype, og det er stadig en rigtig god giftangriber. Du kan bruge den, eller mangler den faktisk? Nej, den mangler vist et stenangreb som hurtigangreb. Du kan også bruge den som sten, men det kan du ikke helt rigtig endnu. Men det kan være, at den kommer i fremtiden, for den har fået Rock Slide, og den er jo selv en sten-Pokémon. Så den kan blive relevant som sten-Pokémon i fremtiden. Lige nu er det en gift-Pokémon, som desværre ikke rigtig er en type, vi bruger så meget. Men det kan være, at det kommer lidt. Og hvis der kommer nogle flere fe-typer i Master League, så kan den bruges lidt mere der. For den er faktisk okay stærk og kan godt bruges som noget Master League-Pokémon. Men gift og sten er ikke den sådan mest heldige type, fordi at, det er blandt andet svag over for Psychic. Det er svag over for Jord, sjovt nok, og det er der også en del af i PvP. Men den er potentielt værd at power op, hvis man holder for en rigtig god en, og du kan lege med eventuelt noget PvP og raids. Så kunne man godt overveje, om man skulle fyre en op. Jeg synes, den sagde under 22, den der, gjorde den ikke? Jeg havde lige skrevet ned, at du skulle bruge 22,56 for at få 100%. Så tager det til dig. Mange tak. Den her var da godt nok lav. Ja. 21,77. For sådan noget 77, det er for højt, når det er 56. Ja, 22,56, når ikke den er weatherboosted. Og den er weatherboosted, så er det noget 28 et eller andet. Det kan jeg ikke huske lige nu, men det skrev jeg på gruppen, så vi måske nåede at se i splitsekund lige inden vi startede. Da jeg viste, at jeg havde alle mine Garchomps. Men ja, og omstændigheder, så skal den fanges. Jeg har kørt en mega beetle op, bare for at have en mega gift-type Pokémon. Så er jeg heldig at få noget XL Candy. Eller det får jeg som en garanti, men heldig at få lidt mere XL Candy. Det ville være rigtig fornemt. Ikke jeg sådan forventer at nå at få nok til at lave det til en 50 på et tidspunkt, men vi skal jo arbejde os hen imod projektet, når vi skal til at fange dem her. Gider du at blive bolden? Nej, det er du ikke meget for. Okay, så prøver vi lidt mere. Kastet er sådan forholdsvis simpelt, siger jeg, og laver ikke excellent, men den er tættere, end du regner med, for når du ser sådan en Pokémon, der godt kunne virke som om, at den er lidt stor, så er sådan lidt, okay, den er langt væk, så kaster du mega højt, og så rammer du den om på hatten, i stedet for at ramme den inden for great eller excellent cirklen. Bum, så er den der. Det er lige før, det er nemmere at kaste på, når den er hævet sig selv en lille smule. Sådan bare lige der. Ja. Så ja, det kræver lige et par øvekast, og så den hjemme. Oppe, det er helt fint mig. Jeg skal bare angribe det op, nej Ligo. Det gør du bare. Kom så. Du kan også bare lave en hel masse ingenting. Ja. Du må gerne snart angribe. Den bobber bare lidt op og ned. Tak. Boop. Og der. Det er den ikke meget for. Jeg tror også ikke, vi venter hver gang nu. Jeg har stadig et par bold. Hvis den skal være så besværlig, så tror jeg, jeg stopper med at være tålmodig, indtil jeg har lidt færre bold tilbage. Nu fik jeg lavet et skodkast, og det er det, jeg fanger den på, hvor det er så typisk. Men spøjst. Vi fik 4 XL. Det er fornuftigt nok. Og så skulle den her faktisk være rigtig skrald. Ja, det var den godt nok. Godt, vi skal have flere. 28-21 kan jeg se, at jeg har skrevet i gruppen her. Så når den er weatherboosted. Men der er ikke noget at skifte hver i mellemtiden. Men det var bare lige, hvis det skulle træffe at være weatherboosted, der hvor I spiller. Så ja, nu fik vi lige lidt ekstra forstærkninger. Så nu kommer det til at gå ekstra stærkt. Nu hvor den er
forholdsvis nem at tage. Og så er jeg kommet ind i skyggen, jeg er kommet ind under træerne, men jeg kan stadig mærke lidt blæst. Jeg håber ikke, I kan høre så meget blæst, ellers kan jeg kan skrue lidt op for musikken. Men jeg satser på, at vindhætten på mikrofonen, den tager den sådan okay. Men ja, jeg har faktisk glædet mig lidt meget til, at vi har fået Shiny på Nahaligo, fordi det er jo også et ultrabeast. Det er vælt nu. Det kan godt forestille mig, måske er lidt højt, det der vind der. Jeg tror lige, jeg beskytter mikrofonen lidt. Det værste ville være ske, hvis I faldt ned af hækken. Det ville ikke være så godt. Det er selvfølgelig meget sjovt til video, men det ville ikke være så godt for den vinkel her. Okay, der kommer lige en ordentlig vindpust. Ja, ja. Og så, fordi det er en, altså det er jo en guldshiny, og guldshinies, det er bare lidt ekstra sjov i Pokémon. Og første Ultra Beast, der er shiny. Der er en sikkert også for, at vi hører nogle af de andre i shiny. Det kunne være sjovt. Vi har jo Circuitry, der er rigtig spændende i raids. Vi har... hvad hedder den lige? Vi kan ikke komme på den navnet lige pludselig. Vores kamp og insekt. Hvorfor kan jeg huske navnet på den lige pludselig? Buzzwole. Buzzwole er rigtig, rigtig sej. Og bliver primært brugt til PvP. Okay, kan vi eneste komme over 22? Det vil være lækkert. 22, please. Ja, ja. Også kun lige. Men vi kom der over 22. Gå lige væk. Sådan der. Nej, bladet kom ind for ret weekend. Nå. Vi tjekker lige den her. Se, hvad der sker. Karisma-træner har alle sine kammerater med ud at spille. Bum, bum. En standard. Nej, Ligo. Excellent. Se lige, om vi fanger den hurtigt, eller om vi skal til at rette kameraet enkelt. Det skulle vi ikke. Ellers ville jeg flytte det græs derinde og sådan. Men det kan være, at der måske optagelsen røg ind over det. Nå da, 6 styks XL Candy. Og trods alt lidt højere end 2200 den her gang. Så nu er den ikke totalt skrald. Men den er stadig ikke god. Fordi den skal være 56. Ja, næste. Det gik stærkt den her. Nummer 3. Og jeg kan godt se, at jeg render og skal jagte skygge. Fordi vi har selvfølgelig et afsindigt godt vejr. Så ikke lige weatherboost lige nu. Fordi at det skal jo være... når det er rigtig godt vejr, så har vi græs, jord og ild eller sådan andet. Ja. Det må det være. Og så vi har boostet, ej hvor sjovt. Jeg ved, at vi har det værd, så vi rent faktisk har boostet jord angreb på Nahaligo. Og så får vi da godt nok deleted den. Eller, det gør vi selvfølgelig allerede. Det er derfor, det er så mega nemt. Apropos mega, der er også en, der har taget mega jord med, kan jeg se. Fornuftigt. Jeg har jo mega beedrød for at få XL, men jeg prøver mig bestemt ikke over, at der er nogen, der bagved, kan jeg se, har taget en primal Groudon med. Så vi andre kommer til at slå mega hammerne hårdt. Det er super fornuftigt. Så ja, når vi har så høje Pokémon, og vi har dobbelt svaghed og sådan noget, så det er faktisk næsten kun de to Garchomp, som sådan rigtig bruger. Og nummer to Garchomp, jeg skal ikke lave særlig meget. Det er shiny den her. Det er det shiny 98, den anden det er 100%, jeg har fået power lidt op. Jeg tror, jeg fik power en lille smule op i løbet af Stunfisk Research dag, som I måske ikke har set noget af endnu. Ellers så vil jeg anbefale jer at se den video. Det kan være, jeg skal anbefale den til sidst. Hvor jeg gik og powerede sådan lidt op hister her, men det er ikke sikkert, det var den danske. Det kan også være, den engelske, jeg måske lavede power-up-opgaver med. 21 igen, den har det bare med at give mig nogle mega lave nogen, hva'? Jeg skal ikke have nogen god, når jeg lige går i dag, men ved I hvad? Jeg er ligeglad med, om den er god eller ej. Hvis bare den gider at være en lille smule god, så er alt tilgivet. Nej. Øv. Ikke nogen god, når jeg lige går lige nu. Og det blæser hver dag. Jeg håber lidt, at sådan står, jeg står. At faktisk, vi er sådan en skulptur. Jeg håber lidt, at den tager lidt af vinden. Så ikke jeg bliver totalt blæst omkuld. Og så ikke I bliver totalt blæst. I høredutterne, eller hvad I har, når I ser video. Fjernsynet hjemme. Hov. Hvad er det for et kast med det, Jesper? Jeg prøver at være forsigtig med ikke at kaste for højt. Og så fanger vi den på skodkast. Okay, vi har fanget den på 2 skodkast indtil videre. 2 ud af 3 er fanget med skodkast. Den er under 2200. Okay, vi skal have en til. Nummer 4. Og det er godt nok lang tid siden, at det har været nødvendigt for mig at sidde på en græsplæne og optage. Og så får ikke, det skal være løgn. Så sidder I på min fod lige nu. Det er nok den mest improviserede kamervinkel, jeg har haft længe. Fordi at der er bare lys og skygge over det hele, så jeg kan næsten ikke have kameraet i skyggen og mig i skyggen samtidig. Så skal jeg lave en enten eller, og så bliver det noget dårlig belysning eller et eller andet. Så ja, vi får en lidt sjov kameravinkel her på den sidste. Skal jeg komme herned til jer?
Det går nok meget godt. Det er også sandsynligvis den sidste Nihiligo, vi tager her for i dag. Og det skal nok komme til at gå ganske, ganske fint. Så personer er vi tilbage. Så ikke så mange, nu hvor vi har fanget et par stykker. Men det går simpelthen nok. Hvis I kan bruge en 2-3 for at banke den. Så det skulle være ganske, ganske fint. Kan vi ikke få en rigtig god en til en afvikling? Nu har vi fået en skod, en okay og en skod mere. Nu skal vi have en god en, ikke også? 22. 40. Det ville være lækkert. Så vi har noget 90 plus. Det ville være rigtig, rigtig fint. Par uger, vi er faktisk ude i, at jeg skal bruge mere end de to første Garchomps, skal jeg se på det hele. Eller hvad? Måske fik jeg sagt det for tidligt. Jeg kan måske lige nå det. Nej, ikke med den power gem der. Farvel. Farvel og tak. Så får Grouder nå til at lave lidt på den her. Det var virkelig lidt, der fik lov at lave. Hold op. Det var kun lige. Jeg kan virkelig ikke få en god vinkel på jer. Sådan der. Det omkring. Det kan lade sig gøre. Golden Raspberries. Nihiligo XL. Og kom så med. Kom så med. Ej. Øv. 21,67. Den skulle være 22,56. Ja, den er endnu dårligere. Hvad i alverden er det for noget? Jeg går i oprør. Jeg er ude at slås med lys og sol, og jeg bliver brændt af og alle mulige sjove ting af det her rigtig gode vejr her. Og så får jeg bare virkelig, virkelig skøde brandmænd. Det kan jeg ikke bruge sådan noget. Det er simpelthen for dårligt. Boom. De gider heller ikke angribe. Nogle meget passive brandmænd. Det må egentlig også godt være. Der er ikke noget andet end aggressive brandmænd. Det går ikke. Så bliver vi bare alle sammen brændt af, når vi er ude at svømme os. Det går ikke. Boom. Passive brandmænd, det er bedre. 1, 2. Jeg vil lige vise, hvis vi fanger den tredje ud af 4 på et skodkast, så er det simpelthen bare helt forfærdeligt i dag. Altså, det er bare fiseballader alle sammen. Jeg brokker mig over ting, jeg slet ikke behøver at brokke mig over. Kom nu. Mister, nej, har lige gået der med hatten. 1, 2. Nej, sådan skulle det ikke være. I 2, 3. Sådan der. Det var godt. Så fik vi fanget den. Og fik lidt XL Candy. Vi fik vitterligt den dårligste. Den her er lige så stor chance for at få som 100%. Så vi har faktisk fået den dårligste. Hvad er det for noget? Nå, hvis I synes, det er sjovt at grine lidt af mit uheld med Nihiligo i den video her, så stik videoen her et like. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Ellers så må I bare have en rigtig god dag. Jeg håber, I har været noget mere heldig end mig. Og vi ses i næste video. Hej med jer.